Jeg hedder Brian Elmegård. Jeg er lektor i energiteknik, primært køleteknik på DTU, og min rolle er, at jeg har været arrangør af kurset og underviser. Ja, jeg hedder Jørgen Holst, og jeg er ansat ved Danfoss og fungerer som ekstern censor på det her kursus. Vi får nogle unge mennesker ind på virksomheden, som giver os nogle nye indspark. Det er altid rart at få nogen ind med et frisk syn på tingene, og det sætter også krav til os, at vi så skal kunne forklare, hvad går opgaverne egentlig ud på, den opgave, der nu er stillet. Det er altid godt at blive sat i en situation, hvor man egentlig skal gøre sine tanker klart. Danfoss har jo, som alle andre store virksomheder, en interesse i, at der bliver ved med at komme nye, dygtige unge ingeniører ud på markedet. Vi får nogle studerende, som ved noget mere om, hvad der egentlig sker ude i virkeligheden. Og det har de jo så også demonstreret ved at lave det her projekt, som de har været igennem på en 3-4 dage i virksomheden, og nu præsenterer jeg i dag, at de har taget den teori, de har, og de har sådan set alle sammen været i stand til at kunne tage den ud i virksomheden, bruge den på et eller andet niveau på en opgave, som de ikke har kendt, før de kom.